PowerPoint med fokus på effektive præsentationer. Det er for dig, der allerede kender PowerPoint godt, men har brug for at lave de interessante dias. De fleste af os hader, når vi er ude og skal se en PowerPoint-præsentation, fordi det som regel bliver så kedeligt, fordi alle dias minder om hinanden. På det her kursus har vi fokus på, hvordan vi gør de forskellige dias interessante. Og hovedreglen er i virkeligheden, at hvis du kan undvære PowerPoint, så bør du undvære det. PowerPoint bliver hurtigt en sutteklud, som du kan stå og læse op af, men det må du ikke. Det bliver simpelthen for kedeligt at se på. På det her kursus går vi ind og kigger på din personlige præstation, hvordan du gør det interessant for tilhørerne at se et længere foredrag eksempelvis. Vi går ind og kigger på, hvordan man kan lave præsentationen visuel, altså holde sig for de meget teksttunge dias, som alle hader. Vi går ind og kigger på, hvordan man kan lave den levende ved eksempelvis at bruge animationer eller andre virkemidler. Hvis du vil vide mere om det her kursus, så er du velkommen til at ringe til os eller skrive til os.